I sidste uge der blev den såkaldte ghettopakke vedtaget af regeringen sammen med Dansk Folkeparti, Socialdemokraterne og SF. Og den betyder blandt andet, at hvis et boligområde har været på ghettolisten i tilstrækkelig mange år, så bliver der stillet et krav om, at antallet af familieboliger skal nedbringes til 40%. Det betyder, at så skal der enten rives boliger ned, eller der skal sælges boliger fra eller omdannes. Og det har jo mødt ekstremt meget kritik, det tror jeg også statsministeren har lagt mærke til, fra boligforeninger og ikke mindst fra de beboere, som bliver berørt af det her, og altså bor i områderne, vi taler så meget om. Fordi der er problemer i socialt udsatte boligområder. Det ikke står klart. Der er højere kriminalitet, flere arbejdsløse, en koncentration af mennesker med lav uddannelse. Det tror jeg også godt beboerne ved. Men der er også rigtig mange mennesker, der stadigvæk er rigtig glade for at bo der. Og som gør meget for at gøre det bedre og få det til at gå i den rigtige retning. Jeg så en lille film på internettet i går. Det var Putte på 71 år, som havde nogle spørgsmål. Hun har boet i Finlandsparken i Vejle i 45 år. Det er et område, hvor der er 23 beboere for meget uden arbejde, og derfor skal op mod 317 boliger enten rives ned eller sælges fra. Hun bliver så spurgt til, hvad hun synes om det. Og så svarer hun, det er jeg ikke tilfreds med. Jeg kan ikke se, hvor de vil have, jeg skal bo henne, hvor vi skal bo henne. Hun fortæller os en historie om Børge og Tove over i blok 3. Når han går ud på altanen for at trække lidt frisk luft, og så skal hun ud og handle, og så vinker de til hinanden, og det er så hyggeligt. Så får vi en god dag, som hun siger. De har vinket til hinanden i 50 år, siger hun. Og så siger hun også, at hun synes, det er dejligt at bo her. Hvor vil de have, at vi skal flytte hen? Hvorfor skal det rives ned? Jeg synes, det er noget pjat. Og Putte spørger sådan set om noget vigtigt, og hun fortjener et svar, og derfor stiller jeg det nu videre til statsministeren. Hvorfor skal de lejligheder rives ned? Hvor skal Putte flytte hen? Værsgo. Tak for det. Det er jo heller ikke sådan, at de nødvendigvis skal rives ned. Altså, lad os lige holde fast i målsætningen her. Målsætningen er, og det er jeg glad for, at der er et bredt flertal bag i Folketinget, det er, at vi skal forvandle de her ghettoområder til mere almindelige boligområder. Med den målsætning, at antallet af almene familieboliger bringes ned til 40%. Altså så 4 ud af 10 boliger i sådan et boligområde er almene familieboliger. Det er der forskellige veje til. Der er nogle steder, hvor man kan bygge sig til det. Altså hvor man kan supplere den bebyggelse, der allerede findes, med ejerboliger eller andelsboliger eller private udlejningsboliger. Så man altså uden at rive en eneste bolig ned, når den her procent vil simpelthen at fylde op, så området fremstår mere mangfoldigt. Det er en vej at gå. En anden vej at gå, det er jo at frasælge. Og en tredje vej at gå, man kan vel kalde det sådan en slags worst case, det er at rive ned. Og lad os nu lige få proportionerne på plads. Der er omkring 600.000 almene familieboliger i Danmark. Og hvis man forestillede sig, at hele den her forvandling af de 16 mest udsatte ghettoområder skulle ske ved worst case, altså, ved worst case, så taler vi om, at der vil blive brug for ca. 11.000 genhusninger, altså fra nu af frem til 2030. Det svarer til 2% af det samlede udbud af almene boliger i Danmark. Til 2% af det samlede antal almene boliger i Danmark. Hvis man så dertil lægger, at man går ind og kigger på, hvad er det for en naturlig udskiftning, der er? Så må jeg sige, at det der billede, der manes frem om, at folk de nærmest bliver revet ud af deres lejligheder, som bliver revet ned et splitsekund efter, de har pakket deres kuffert, det er et billede, jeg ikke kan genkende. Og derfor må man bare konkludere, at hvis vi ikke er med på den her målsætning, så dækker det jo i virkeligheden over noget andet. Det dækker over en manglende politisk vilje til at få taget et opgør med de her ghettosamfund. Og jeg vedstår mig, at det ønsker vi i regeringen, glad for, at der er et bredt flertal, der bakker op.